Tissetrang på Talenthotellet. Hej Sissel. Hej. Hvor er du henne? Jeg skal på Science Talent College Industries Camp, og det bliver mega sjovt. Hvor de gode bliver til de bedste. Hvad er der, Sissel? Jeg skal tisse. Måske er der et toilet her. Jeg tror, du er meget ret i, at det skal på en eller anden måde også blive attraktivt at være bundemand. Altså lige nu så det er både psykologisk og at være bundemand og gå rundt med en hakke, det er ikke særlig chic, det er ikke særlig sexy. Det var ikke toilettet. Sissel har sådan lyst til at køre Segway. Jeg kan bare lige se, der kommer op og væk. Okay, du kan den væk. Den er mere fremover til. Har I hørt det? Er nogen, der ved, hvad salinitet er? Det er kvælstofindholdet, som også er nitrat en del af det. Det er primært på kvælstof. Det var heller ikke toilettet. Det er de to grundstoffer, vi fokuserer på i dag. Filme med det her. Ja. Resten er det godt. Gå tæt på. Men siger du, er der få eller mange? Nu kan jeg lige. Hvor er det dog? Imellem for den overgang, så skal den på en eller anden måde hives, strækkes, gøre mærkelige ting for at blive omdannet. Og i den proces, hvis ikke der er en katalysator, så er der meget. Præcis. Så det er klar til. Silje, du skal ikke grine. Måske er der et toilet her. Næh, men guf. Masser af guf. Ej, det er lige billedet, du har. Jannik er sjældner, derfor kan han ikke ramme bolden. Ved du, hvor toilettet er? Nej, hehehe. Og vælge Wow. Her hygger de, men Sissel må gå. Hun skal tisse. Walking. Her ser I Sissels artsfæller. Det var godt, Sissel. Godt klaret.